kun en dag til den her video. Den vil være cirka hver 9 minutter. Nu går vi i gang. Vi skal spille den bane. Jeg kan huske på episode 3, jeg var ved at dø, og jeg gider ikke spille den bane mere. Jeg vil spille en anden bane. Nu håber jeg, der er XP med. Når jeg spiller. Skal jeg spille Adventure Lab? Ja, så gør jeg det. Det er Adventure Lab. Der. Godt. Skal vi høre lidt musik? Ja. Adventure Lab. Og jernrustene har en på. Nu skal jeg hjælpe på. Bare for en stikker skyld. Har jeres aldrig mor lært jer at banke på? Fordi så skulle man gøre det. Og så er jeg på. Kender jeg ikke den der? Fint sting udenfor. Så står jeg bare udenfor i dag. I kulden. Men kulden kan jeg ikke sove. Kold. Kan mærke, det kommer ind. Bare en kiste. Ej, jeg har sådan. Se, jeg prøver at høre lidt mod. Søk! Skal vi høre det? Der er godt noget. Jeg er næsten død. Skal jeg ikke prøve? Så er der ikke noget fedt. Se. Friday. I kan se Friday. Så der står lige her. Så jeg lige gøre. Så der er den nye Friday. Se. Så jeg lige har hvor ubehageligt. Nu går jeg. Jeg går ovenpå på mit hus. Første etage. Så er der flere etager. Første etage. Jeg er til mit hus. Og andet. Skal vi høre det? Hvad skal vi høre? Den kan vi godt høre. Nå, vi kan jo godt sige, at vi spiller. Og ja, det er svært. Jeg ved ikke lige, hvad for en bane det er, men lige være lidt en bog. I kan se det lækker. Hvad er det? Så vender vi baglæns. Og så jeg har ikke med. Det er ikke godt.
Herud. Nå. Så er der min del, og den tager jeg. Den tager jeg. Det tager jeg så. Så er det Friday. Og jeg kan ikke lige huske, hvad jeg har kaldt den her bane. Nå jo, Viggo A. Viggo. V-I-G-G-O. Jeg hedder Viggo. Og jeg ved ikke, jeg er sådan dagplay, så jeg er barnpige. Jeg er 15 år gammel. Så jeg passer børn. Eller, nej, jeg er nu lidt lidt så 20 år gammel, og jeg har boet 2 år i børnehave. 3 år frem til 4 år. Jeg har haft virkelig lyst til at bo der, som mit eget hus. Det kunne være meget hyggeligt. Så skulle de flytte og blive færdige, og så ville jeg bare grine af dem. Og sige tober. Ikke. Har I set Ben og Sofie? De er bare gode skuespillere. Eller skuespillere. Hvis de skuespillere. Så det er alle, jeg tænker skuespillere. Se her. 2 bærer. Jeg havde den her ben, så jeg vil dø. Jeg dø. No. Så lige nu vil jeg sige bye bye. Det bliver ikke sådan en lang video, og det er jeg slet ligeglad med.